Der manglede kun de sidste detaljer, for at aftalen kunne falde på plads. Der er en del, der har sagt ude i medierne, at man var nødt til at sætte politiet ind, fordi Faderhuset har købt Jagtvej 69, og så må man sørge for at opretholde loven, sagde de. Men det er jo et politisk valg, hvad man bruger politiet til. Det er forfærdeligt, at de så alligevel vælger det her. Vi er mange, der har været inde for at arbejde på en fredelig politisk løsning. Ritt Bjerregaard udtalte flere gange på et borgermøde, jeg har ikke lyst til at give de unge et hus. At det skal være en overborgmesters lyst, der styrer, at man går ind og rydder Jagtvej 69. Jeg kan næsten ikke fatte, at det her er min by, der er det gået så galt. Så derfor står jeg her i dag. 1, 2, 3. Der er ingen filialer. Der er kun en eneste dig. Kun en af dig. Kun en af dig. Kun en af dig. At forsøge at normalisere et samfund ind i en syg tilstand, som har en flot facade. Ungdomshuset på Jagtvej! Ungdomshuset på Jagtvej bliver, hvor det fucking er!